eller lys? Gul eller lys? Hvad gælder med lys? Det får jeg bedre kan se dig. Det er... Så skal vi til Rambøldal for sidste gang denne omgang. Vi skal møde det værste tilfælde af skrivekløe, som jeg kan mindes. En mand, der ved alt om byens område. Hvorfor smiler du, Mikkel? Jo, det må gerne smile. Ja, det må du i hvert fald gerne. Er det fordi, du er en glad dreng? Ja. Det er en, der er fint. Er du min dreng? Er vi så dine piger? Hvad? Hvad er lille søster? Hun er pige. Du er pige. Det er min piger. Ja. Jeg tog pigen. Den lille piger. Får hun mys? Hvad får I tus? Ja, det er hendes sut, ikke? Det er det. Ja, det er lige filer lidt til. Ja, hun er glad ved dig. Smiler hun så? Jeg har 2 piger. Ja, du har 2 piger. Hej Lise. Hvad laver du? Ærer hun dig? Ja. Ja, hun er glad for dig, hva'? Hov, er det? Er hun så glad for dig? Yeah. Og jeg sidder med hende. Vil du det? Så prøver vi det.